God aften og rigtig hjertelig velkommen her til endnu en omgang Eurojackpot. Det er blevet fredag den 5. december 2014, og det er selvfølgelig bidende koldt udenfor, og vinden den raser altså os derude. Men ikke så meget som den gjorde for præcis et år siden, for jeg ved ikke om du kan huske det, men der indtrådte orkanen Bodil, altså Danmark, har vundet en gevinst, stor som lille. Gevinsterne starter altså fra bunden, og så går de altså deropad, som de plejer. Der er rigtig mange heldige vinder derude. Rigtig stort tillykke til jer. Men jeg krydser lige mine fingre, fordi det er blevet tid til at afsløre aftens anden præmie, som består af 5 hovedtal og Så er det præcis 168 timer siden vi sendte sidst. En uge. Rigtig hjertelig velkommen her på Kanal 5 til endnu en omgang Bingo-boksen. Jeg håber naturligvis, at I alle sammen har haft en rigtig dejlig uge, og ikke mindst har husket at spille med, så er I med i kapløbet om de mange penge, som Danske Spil igen sætter på højkant her i dag. Hej med jer, og rigtig hjertelig velkommen her på Kanal 5 til endnu en omgang Bingo-boksen. På en dag, hvor at vejrguderne i hvert fald har fundet ud af, at vi er kommet ind i september. Og nu med guderne, så lad os da for guds skyld også håbe, at fodboldguderne har tjek på, hvilken dag det er i dag. Fordi det er nemlig i aften, at Danmark indleder VM-kvalifikationen i fodbold med en hjemmekamp mod Armenien. Og du kan, kære seere, se kampen her på Kanal 5 direkte kl. 18 allerede med optakt fra 16:30. I aften har du selvfølgelig mulighed for at vinde en masse dejlige præmier. Jeg har som altid glædet mig til at komme, for er der noget, jeg godt kan lide, så er det at dele en masse præmiegevinster ud, og det kan være, at du er en af de heldige i aften. Lad os kaste et blik på skærmen bag mig her og se, hvad vi har i vores 3 puljer i aften. God aften og rigtig hjertelig velkommen her indenfor hos Danske Spil. Det er blevet onsdag, og dermed tid til, at vi skal spille endnu en omgang onsdags lotto. Og vi er jo ved at være et godt stykke inde i december, næsten halvvejs frem mod juleaften. Og jeg ved ikke, om du er typen, der allerede har styr på alle dine gaver og andestegen til juleaften, eller om du lidt mere er ligesom mig, som venter til sidste øjeblik. Og nej mor, jeg lærer det nok aldrig. I denne uge der er Bilka Live taget en tur til Fyn, nærmere bestemt til Bilka i Odense. Og som I kan se bagved mig her, jamen, så er de første biler altså ved at trille ind her på parkeringspladsen hos Bilka i Odense. Og det er fordi, at i aften rundt omkring i det ganske danske land, de næste 3 dage, der vil der altså foregå bilbanko. God ordens skyld, Thomas, hvis du vinder i aften, så er det noget med, at man skal holde hornet i bund. Lad os lige høre, hvordan et sejrsbrøl det lyder for den her bil. Bilkas fødselsdagsfestival er langt fra slut endnu, og derfor er Bilka Live igen i aften på pletten. Denne gang er vi taget en tur til Hundi. Så er vi altså på radioen hos Bilka. Pigerne er klar til at spille bilbanko. De præmier de er blevet udleveret fra campingvognen her hos Bilka i Hundi, og det betyder altså, at bilbanko i denne omgang er slut. Det har været super hyggeligt. Vi har haft en helt fantastisk aften med en masse dejlige og glade mennesker. Jeg håber, at de fleste af jer har hygget jer også ved at se den her lille video. Husk, at man altid inde på Bilkas hjemmeside kan holde sig opdateret om andre events. Vi ses. Her var det Bilka Live i Hundi. Bilka Live er i denne omgang rykket en tur til Danmarks 9. største by, har at tale om Bilka i Vejle. 280 stande skal lige om lidt i aktion her bag mig på parkeringspladsen, og det vil altså sige, at Bilka de afholder det her, de kalder for bagagerumsmarked. Selv har jeg sådan en lille hyggelig sag her. Jeg vil prøve at krejle mig frem til det her i løbet af de næste 4 timer, hvor at markedet har åbent. Og så håber jeg, at jeg ender ud med, det ved jeg ikke, et fjernsyn eller en sofa eller et eller andet spændende. Så følg med. Så er klokken blevet 15, og bagagerumsmarkedet er slut. Det har været en helt igennem fantastisk dag her hos Bilka i Vejle. Jeg har mødt et tonsvis af glade mennesker. Mange af dem sagde, at de har i hvert fald haft en rigtig hyggelig dag med hinanden. Vi har også haft tid til at gå rundt hos hinanden og krejle lidt. Så jeg vil sige, at jeg tager hjem til København med 2 nye venner her, og alt i alt en masse smil på læben. Så tusind tak for et fantastisk event her hos Bilka i Vejle. På gensyn. Hvis ikke I lige kan se, hvor jeg er, så kan jeg skynde mig at fortælle, at jeg er i Odense Kongresscenter. Det er jeg, fordi at FTZ de afholder deres årlige messe.
Man forventer, at op mod 10.000 mennesker vil besøge messen de kommende dage, fordelt på 16.700 kvadratmeter. Vi får rigtig travlt, fordi der er ikke færre end 186 forskellige udstillere. Og vi her på Autonews har naturligvis sat os for at snakke med en masse forskellige af dem. Ikke mindst høre, hvad har de af forventninger til messen, og hvad har de af nye spændende produkter, som de kan præsentere for kunderne. Så har jeg ikke lyst til at følge med. Jeg starter i hvert fald nu. Jeg har fanget 2 unge, friske mennesker her, Mikkel og Louise. Mikkel har været her på FTZ's messe 2 gange, mens Louise er debutant. Mikkel og Louise, de er faktisk begge 2 elever hos FTZ, så det vil vi godt lige have en lille snak med dem om. Og først Louise, kan du fortælle os lidt om den stand, du har med os her i dag? Så har klokken passeret 22, og det er ensbetydende med, at Odense Kongresscenter lukker ned for i dag. Det har været en fantastisk dag her på FTZ-messen. Jeg har mødt en masse fantastiske mennesker. Jeg har altså sendt Anders afsted på en helt anden mission. Så lige nu, der skal jeg på min egen mission. Jeg skal ud og lege og lære, og jeg skal ud og hjælpe Solvej Solfarm mod den her farlige sorte sky. Så har jeg ikke lyst til at komme med. Lige nu, der er jeg her. Min første post, den er her, så jeg løber bare lige afsted. Så mens at Anders og Jonas, de lige fodrer pingvinerne, så har jeg lige et spørgsmål til dig, fordi har du hørt om andre dyr, der måske er truet af, at vi mennesker bruger for meget energi? Så prøv lige at skrive 3, 4 eller måske 5 dyr ned, som du måske tror er truet. Puha, mit hoved det er altså helt fyldt op i dag, for jeg har lært en hel masse. Men noget af det, jeg vil gå hjem og tænke over, det er det her med, hvordan kan vi sørge for, at energien den ikke bare forsvinder. Det her med vand, varme og strøm. Fordi rundt omkring i verden, der bor en masse dyr, og der bor altså også planter og træer, og de har altså frugter og bær på sig. Og det er jo faktisk dem, som dyrene de lever af at spise. Så hvis ikke der er planter og dyr og træer, så får vi altså svært ved at overleve i den her verden. Hej. Nu er der ingen grund til husbekymringer. Med Erodan Total finder mere at vide om Erodan Total på erodanhuse.dk. This is Jacob. He lives in Copenhagen. Jacob is a young, successful businessman, very busy. But inside, Jacob loves his guitar. He should have been a rock star. Bon, tonight, Jacob is meeting a beautiful girl called Juliette. Her mom is French, so he wants to impress her by arranging a really romantic rendezvous. He's a bit nervous for the date, so I'll try to help him a little bit. Blended Learning, det var det helt oplagte valg for mig, fordi jeg synes, det blander det bedste fra online undervisning og traditionel undervisning.